Petri, tillykke med sølvmedaljerne, anden plads. Det er vel okay, og vandt du guld sidste år, når du vandt sølv. Det er vel meget godt. Du har ikke spillet seniorfodbold så lang tid. Nej, det må man sige. De to første år som senior, en guldmedalje og en sølvmedalje, det er rigtig fint tilfreds med. Det kunne næsten ikke være bedre. Selvfølgelig ville vi gerne have haft guldet, men man må sige, at FCK var bedre end os i år. Og kampen i dag, hvad siger du til den? Vi performer vel ret fantastisk med en bunke af unge drenge? Det må man sige. Vi har mange spillere ude, men så er der bare nogle nye, der stepper til. Vi har rigtig mange unge spillere i dag, og i første halvleg synes jeg, vi spiller rigtig, rigtig godt. Esbjerg har vel ikke nogen særlig store muligheder i første halvleg, så i anden halvleg bliver vi presset lidt på. Der er måske nogen, der bliver lidt nervøse, når de kommer med det der store tryk. Så, men vi står godt imod dernede og tager det der kommer. Det tager Jesper, så det var rigtig, rigtig fint. Hvis man sådan kigger på din position på holdet i dag, den var lidt anderledes, end hvad den plejer at være. Altså, når vi ikke havde bolden, så var du nede i forsvaret. Prøv at fortælle lidt om tankerne bag det. Jamen, vi spillede en lidt form for ny opstilling i dag, hvor vi spillede med tre i bagkæden. Og det var så mig, der skulle ligge ind i midten. En lidt ny ting. Men jeg har prøvet at spille midterforsvar før, så nyt var det heller ikke. Så jeg synes, at vi løste opgaven rigtig fint. Vi skulle lige finde ud af i starten, hvornår man skulle skubbe op og hvornår man skulle falde. Så det var lidt nyt, men jeg synes, det gik rigtig fint.